Hvad er ISO 9002? Det fik vi svaret på, da direktør Finn Jensen fra Skoda i Ishøj som den første fik tildelt sit certifikat med det næsten hellige nummer 9002. Så det vi snakker om her, det er jo altså et stykke arbejde, der er lavet med henblik på at sikre, at man både som indehaver, som medarbejder og som kunde hernede kan være sikker på, at man får den absolut bedste kvalitet af det arbejde, som man betaler for. Og jeg vil gerne sige, at her ligger der jo i forretningen her ikke noget nyt. Man har altid leveret kvalitetsarbejdere nede, som supplerer kvalitetsprodukterne, så det her er sådan den officielle bekræftelse på, at nu er man altså også blevet kigget efter i sømmene. Og TÜV, som er organisationen, der certificerer, de har altså været processer og så videre igennem hernede og sagt, at det her foregår efter alle regler og bestemmelser. Det har været et stort arbejde, ved jeg. Jeg ved, at det ikke er dig, der har lavet hele arbejdet. Du har nok betalt en del af regningen. Jeg tror, det er dine medarbejdere, som langt hen ad vejen har trukket det store læs. Og jeg synes, det er et meget, meget flot resultat, der er præsteret. Og det skal vel også så siges, at I nu er den første danske Skoda-virksomhed, der har fået det her. I får mange kolleger her igennem de næste 12-18 måneder. Men det er altid dejligt at kunne stå det første sted og sige, flot arbejde, tillykke med det. Adel forpligter, og det gør det her også, men jeg er sikker på, at certifikatet er i gode hænder, både hos dig og dine medarbejdere, og I vil fortsætte med stolte kvalitetstraditioner hernede. Hjertelig tillykke med det, Finn, både tak. Til dig og til resten af teamet. Tak. Og nu må du få det. Tak. Okay. Ja. Værsgo. Ja. Finn, du står med en plakat der, hvor du påstår, at papiret indeni har været meget dyrt. Hvor meget du sagde, det har kostet? Hvis man tager det hele med, så omkring 250.000 måske. Det er omkring. Skal vi ikke lige røbe, at det, der står på papiret, det er der, der står ISO 9002. Hvad ligger der bag ved det? Det er en kvalitetskoncept, der skulle sikre kunden med de moderne biler, man har i dag, at de bliver behandlet korrekt, at der ikke er nogen fejl. Når vi kører en vogn ud af vores værksted, så skal det leve op til det, der også står på papiret. Hvordan kan det komme til at koste dig så meget? Fordi vi må næsten gå ud fra, at det er jo nye biler, du sælger, og når de kommer ind til dig, burde de jo sådan set være i orden. Men hvad er det så, der har kostet dig så mange penge? Bilerne, når de kommer fra fabrikken, er også i orden, men de skal jo serviceres hen ad vejen. Vi har jo også en brugtvognskoncept, men sådan ISO-certificering her, det begynder jo alt lige fra skiltningen udenfor, så kunden kan finde rigtigt ind. Hvor skal han hen? Skal han på værksted? Skal han have reservedele? Skal han købe bil? Og der begynder det. Og skiltningen i dag, det er også en del af prisen. Og papirarbejder, som noget man, ja, for 20 år siden, 30 år siden, der har man nok en rationaliseringsekspert, han har nok rykket hårene af hovedet på sig selv, hvis han har set alt det papir, vi har i dag, for at leve op til de normer, der findes i dag. Autobranchen har jo indimellem sådan lidt laset renommé, lidt dårligt ry for dårlig kundepleje. Ligger der i det her en garanti for en lidt bedre kundepleje? Ikke alene en lidt bedre kundepleje, der ligger en meget bedre kundepleje i det her. Det her, det er jo netop, at man gør tingene fuldt ud, helt fra bunden af og helt til slut. Det er ikke dig selv, der har stået og tegnet den der plakat her, eller certifikatet. Hvem er det egentlig, der uddeler det? Det er et større tysk firma, som hedder TÜV, som har det koncept her, og det har de over det meste af verden, og det er nogle meget, meget strenge krav, der stilles. Og når deres konsulenter de er færdige med os, så skal vi til Tyskland og godkendes endnu en gang, før certifikatet kan udleveres. Vi var i øvrigt færdige med at blive certificeret i november måned sidste år, men den sidste godkendelse af virksomheden er først gået i orden nu. Men en ting er, at nu har du fået certifikatet, I har arbejdet hårdt på at få indbygget nogle ting her. Men nu skal det vel holdes oppe på et eller andet niveau, fordi det skal der vel også ligge en garanti i? Der sker en auditering en gang om året, altså der sikrer, at man ikke slækker på kravene. Det skal holdes ved konstant, ellers er det jo ikke meget værd. Og så kan man jo sige, for vores eget vedkommende, hvis ikke vi ligesom holder det, vi skal, så er alle de penge, vi har brugt på det her, jo også spildt. Okay. Ah, det er fint, at det virker. Jeg kan finde det.